Nå, jeg har lavet sådan nogle små dulutbøger. 20 stjålne dem på YouTube. De er små. Alle kan være med. Super nemme at lave. Lille lomme. Der er en lille plastiklomme, jeg har sat noget tape på. Sat i midten. Så har jeg lavet på sider. Super nemt. Ikke særlig kønt lige der, men whatever. Så har jeg givet det sådan noget limlak. Så det sådan er lidt blank. Kan holde til lidt, ja, det ved jeg ikke, når den ligger og roder rundt i en taske eller et eller andet. Den anden, den er sådan lidt anderledes. Men ellers lavet på samme måde. Den er svær at åbne. Der er så chili, rart at have. Grillkrydderi, skide godt. Ja. På samme måde, med den der blanke overflade. Og så dubber den lidt med en klud, så den bliver lidt rå. Igen en lille lomme. Og så har jeg lavet sider i begge. Den kan man jo bare lime sammen og lave dem til lommer, eller hvad man har lyst til at lave små tags og komme i, hvis ja. Super nemt. Whoopty whoopty. That's it.